Hej og goddag. Jeg hedder Martin, og min mor optager lige nu. Men nu kan I se, men jeg har fået vandmåtter, og det er det, hun er i gang med at optage med. Så nu kan I se, hvad der er sket, og hvordan jeg har fået det. Og nu skal I se mine vandmåtter. Og det er fordi, at jeg har fået smidt ud af en i svømmehallen. Nu skal I se. Og det er sådan vandmåtter ser ud. De spreder sig også meget. De spreder sig også så meget, at det kommer ud over min krop, når jeg krasser på det. Og det begynder allerede at vide ud. Det begynder allerede at vide ud. Så over det hele. Så jeg klør over det hele. Så jeg bliver nødt til at tage det ud af mig. Så du er nødt til læge og skal fjerne det uden, ikke også? Og det er noget virus. Ja. Det er nogle virus-ting. Så du skal vaske fingre ren og pæn, når du har røg på den? Ja. Og hej, spil profilen. Så nu skal vi se den.